Velkommen til Appetize Podcast. Hej og velkommen til Appetize Podcast. Vi har 50 plus paneler på besøg igen. I hvert fald nogle af dem, hvis du har fulgt med første gang, så kan du genkende nogle af ansigterne. For enden har vi Bettine, som er redaktør og indehaver af Appetize. Og så har vi en gæst i dag, og du vil også præsentere dig selv. Du hedder Kit. Jeg hedder Kit, og jeg har den ære at få lov at være med i dag. Ja. Dejligt. Og sidst, der har vi Vibeke. Ja, og Vibeke, hun er nærmest sådan en flyvende fugl fra Sjælland til Skagen til Aalborg. Det er jeg, simpelthen. Kommer ind med op klokken 4:30 om morgenen. Ja, og ja, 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 ja. Flying on the wings of love. Fuldstændig dejligt. Dejligt, jeg har lyst til at være med. Ja. Til dig, der har set med før, så havde vi jo Gitte med sidste gang. Og i dagens anledning af de her snart 45 grader, vi alle sammen sidder i og sveder, og hvor vi indvæger den her dejlige vifte en gang imellem, hvor du tænker, hvad laver de? Så er det, fordi der er varmt i studiet. Så har Gitte trukket, tror jeg, hedekortet og har valgt at lægge sig på en strand, heldigvis. Og så sprang Kit til, så det er vi bare rigtig glade for. Men Kit, vil du ikke lige prøve at præsentere dig selv sådan, med lidt flere ord? Hvem er det lige? Jamen, jeg er kunstformidler, og jeg er så heldig, at jeg er blevet kunstanmelder også her på Appetize. Ja. Og jeg har i gang med at skal udgive en kunstnerisk digtsamling. Ja. Med en hulens masse kunstnere. Det er helt fantastisk. Fantastisk. Ja. Er det første gang, du udgiver? Ja. Ja, mm. Så det er ret. Det har været 1,5 år undervejs. Ja. Det er en lang proces, altså. Mm. Og det er ret spændende, og det er jo noget med, at der er nogen, der har lavet noget visuelt til nogle af de her formidable ord, du ligesom har skrevet. Altså nogen, der har... Eller er det noget med, det plottet sammen, eller hvordan er det lige... Jamen, jeg har jo skrevet 50 digte. Og, 50 digte. Apropos i 50 plus paneler. Nej, nej, det er simpelthen tilfældigt. Det er ikke tilfældigt. Universet. Ja. Og så har det været, de kunstnere, der er med, har været valgt ud i digt. Ja. Som de så har lavet deres. Udtryk sig. Lige ja, spændende. Ja. Og det er lige fra keramikere, billedkunstnere, graffitikunstnere, sågar en musikproducer, Kasper Dybdal. Alle mulige former for spændende. Kunst. Ja, i alverden har du fået det linket? Altså fået det sat sammen? Jamen, det var jo egentlig min mor, efter jeg var begyndt at skrive nogle af de her digte, så siger min mor, og de digte omhandler. Jeg var udsat for partnervold igennem 15 år. Okay. Og jeg kom hjem til Danmark, og efter et stykke tid, halvt år, så begyndte jeg at skrive. Og så, jeg har aldrig skrevet før, men jeg skrev de her digte, og så siger min mor på et tidspunkt, Kit, du skal udgive de her digte her. Det er da også helt vildt 50. Men så, så mange var jeg jo ikke noget op på det tidspunkt. Nej. Så kigger jeg på min mor, og så siger jeg, hvad fanden gider jeg læse digte nu om dagen? Jeg kan lige så godt sige det, det sagde jeg. Og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg kender jo alle de her kunstnere. Det kunne jo være endnu mere interessant at få dem ind over projektet. Mm-hmm. Og så tog jeg telefon, og så ringede jeg til 5-6 stykker, sådan lige efter hinanden. Og alle svarede bare, det ville de gerne. Fedt. Fordi de her digte omhandler jo fra jeg kom hjem, altså fra det ægteskab, jeg var i, men til hvor jeg er i dag. Ja, så det er sådan, en skæbnefortælling, ja, ud fra det, jeg har været igennem, men også ud fra, hvor jeg er i dag. Spændende. Du og jeg, vi skal lave en podcast på et tidspunkt, så hvis lytteren derude tænker, ej, det var godt nok spændende, og det vil jeg gerne høre mere om, så kan man altså fortrøstningsfuldt bare lige afvente, fordi den skal vi få lavet. Så apropos det der med proces og livet, Bettine, du er også noget 50 plus. Har du også lavet de der 50 digte samlinger? Det har jeg jo ikke. Nej, i hvert fald ikke nedskrevet. Nej. Men hvor mange blade er du udgivet? Det skulle jeg nemlig sige til at sige. Altså mit, det starter jo også. Kit, hun er jo kun lige vippet over på den anden side af 50 jo. Mm. Så ung er hun jo. Men da jeg jo blev 50, der var det jo egentlig, at jeg fandt ud af, at det var den her vej, jeg skulle gå med at være selvstændig for det første, og så også udgive Appetize. Ja. Det snakkede vi lidt om sidste gang, hvor folk jo bare tænkte, 50 tror jeg lige. Ja. Skal du ikke lige stramme den lidt? Eller? Ja, lige præcis. Altså, starter man som selvstændig, når man er 50, altså, hvor man også bare tænkte, eller jeg tænkte, at det, selvfølgelig gør man det. Mm. Selvfølgelig gør man det. Jeg har masser endnu, jeg gerne vil, og masser, jeg har at kunne give af og sådan noget. Og så har jeg noget erfaring, som egentlig gør, synes jeg jo, at jeg kunne løfte magasinet endnu mere, end det var på det tidspunkt. Ja. Og hvor mange magasiner har du været med til at udgive siden? Jamen, det ved jeg faktisk ikke, men de hænger jo her bagved. Ja, der mangler to udgivelser. Men det er jo sådan omkring de der en 6 stykker om året. Det er ret imponerende. Ja. Og I rundede din tidligere kompagnon, eller man kalder det, der er I rundede faktisk udgivelse nummer 100, i, var det ikke i efteråret? Jo, men det er så i Appetize historie. Ja, historie generelt. Ja, det er dem, vi har. Ja. Det er helt guld. Og... Ja,
glimmer alt muligt. Ja, og det er også der nemlig lidt fedt, fordi der, jeg var over i København her i weekenden, hvor at jeg kom ind på et tilfældigt galleri, og hvor der jo så er en kunstner, der udstiller ind. Og hvor hun så egentlig spørger efter på et tidspunkt, hvad laver du? Altså, hvad, siden du kender lidt til nogle ting her, hvad er det, du laver? Hvor jeg siger, at jeg udgiver sådan et nordjysk magasin, der hedder Appetite. Og så kigger jeg over på hende, fordi man kan godt se, om folk, hvad for reaktion. Ja, jeg har hørt det før. Ja. Nå, siger hun så. Jamen, det kender jeg godt, fordi jeg kommer fra Brønderslev. Så det er jo egentlig, og det synes jeg også var lidt fedt, at hun så, selvom hun har boet 25 år i København, så kunne hun altså godt... Så hvis hun kan være Appetite, der er nemlig ikke mange magasiner her i Nordjylland, altså, så det er ret exceptionelt, det her med, der ligesom er. Og det der med det lækre magasin, ikke? I stedet for alting er digitalt. Ikke? Altså, det kan vi snakke længere om, du og jeg. Slutteligt, hvad sker der hos dig? Der sker en masse ting. Altså, der er jo fyr og flamme, og apropos viften. Jamen altså, prøv at høre, det er jo en stor dag i dag, fordi at Bettina har hjulpet mig med at iværksætte en af mine drømme. Det er cool at være hot. Foredraget er jo sat til salg, men så er viften også kommet. Og det er faktisk en hemmelig drøm, jeg har haft i 2 år, om at jeg gerne vil lave min egen vifte. Ja. Og jeg er bare blevet mobbet, hver gang jeg har sagt det. Især på hjemmefronten, ikke også? Men så var det, jeg mødte den skønne Bettina. Og så kommer drømme til virkelighed. Og så skete der bare den her. Men det er cool. Det er cool at være hot. Ja. Det hedder vores foredrag også, som vi har sat til salg. Ja. Der er 100 billetter hver sted. Jeg tror, vi skal 14 sted hen her i Danmark. Dem, der lyttede med sidste gang, de har hørt om det, men der er nogle nye lyttere med. Så hvad er det nu lige? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det er nemlig det at være hot. Altså, at vi vil gerne have, at det skal være cool at være i overgangsalderen. Ja. Forstået på den her måde, at det må ikke være, så det skal ikke være skræmmende at blive plus 50 og begynde at få hedeture. Og bag en hedetur ligger der også alt muligt andet. Der ligger også... at Jytte flytter ind, som er en lidt aggressiv kvinde, ikke? Også, som man ikke helt kender til. Undskyld, Jytte. Men det hedder min indre i hvert fald. Og så er der den her manglende sexlyst, og hvad der sker med parforholdet, og hvad der sker med det hele, det kommer vi ind på. Og så fortæller jeg min historie, den subjektive del, og så Søs Wollesen, som er læge, og skrevet flere bøger, blandt andet en befrier for flere hedeture. Og det er typisk, når man snakker om en, så kommer der en. Hun går så på og fortæller den faktuelle del. Ikke? Også, hvad kan man egentlig gøre som kvinde? Altså, hvad er der af hjælp at få, udover at man går til læge og får hormonpiller? Så vi har ikke stået på scenen. Hvor kan man følge med her? Det kan man på Billetto. Der kan man gå ind og se samtlige byer. Ja. Og så har vi, det er de fleste af dem er i Matas regi. Vi er inviteret af Matas. Så det bliver super, super spændende. Ja, det er det. Er det i Aalborg her? Aalborg den 22. oktober. Mm. Vi starter ud i Middelfart den 30. september. Og så er vi i Skagen den 1. oktober. Så skal vi på roadshow. Ja, det lyder sig. Og vi har jo som sagt ikke prøvet det sammen før, men nu har vi jo lært hinanden at kende, og jeg glæder mig helt vildt. Hun er en fantastisk kvinde. Ja. Vi er lige gamle. Vi er begge to 54. Hun har så ikke haft en dråbe sved, men så hun kender ind til tårgangsalderen. I hvert fald altså på egen krop. Mm. Men det kan jeg jo så bidrage med. Hun ved så omkring den teori. Jeg kan godt levere et par... Det spreder sig lidt, at vi alle sammen vil. Jeg kan godt levere et par spande hot flasses der. I kan også sige, jeg kan godt klare varme. Det bliver kørt rundt her. Du finder selv ud af, hvor du skruer ned. Jeg sidder altså i træk, PT. Ja. Det bliver lige køligt nok. Ja, ja det er faktisk dejligt. Ja. Så der sker rigtig mange spændende ting, og her bagefter skal jeg faktisk også interviews til Politikken. Så. Og det er omkring et svært emne. Det handler lidt om, hvordan det påvirker parforholdet. Ja. Men når man er på en mission om, at man gerne vil sige noget højt om et tabuemne, så er man også nødt til at tage de svære samtaler. Det er en af dem senere. Ja. Det hører med. Tak, Vivian. Ja, velbekomme. Men hvordan det her med at være nået til et sted i livet, hvor man netop tør nu at være på en scene og fortælle om at svede og have det varmt og sådan noget. Er det altså noget, du har... Jamen altså, havde du spurgt mig for 10 år siden, så har jeg sagt, aldrig i livet, det bliver aldrig nogensinde mig, der kommer til det. Altså, det kan godt være, at jeg virker enormt udadvendt, men jeg har også en meget introvert side. Altså, jeg er en generet pige inde bagved. Men jeg tror, der skete det, at lige før jeg blev 50, der fik jeg sådan en fandvoldshed. Og det var også der ved en blog, hvor jeg besluttede mig til, at jeg gerne ville... sætte den blok op, og det skulle bare ske, inden jeg blev 50, fordi jeg ville ikke, lige pludselig fik jeg sådan en eller anden, okay, der er gået ret mange år i mit liv nu, og jeg gider ikke gå og fortryde. Og det er også noget med, at du blev gift. Du fandt ligesom the love. Jamen, jeg fik bare hele pakken på en gang, ikke også? Altså, jeg fik manden i mit liv, jeg fik 2 bonusbørn, altså, det hele kom bare lige før klokken ringede ud, ikke også? Altså, så jeg tænkte også, okay, nu starter mit liv, så det er jo nu, jeg skal gøre det.
Og jeg ville simpelthen ikke sidde som 4 år og kigge tilbage og tænke, øv, jeg gjorde det ikke, fordi jeg ikke turde. Hvad er det værste, der kan ske? Og det tror jeg, at den første omgang stress hjalp mig med. Fordi da jeg så gik til samtale, så sagde hun, hvad er det værste, der kan ske? Ja, hvad er det egentlig værste, der kan ske? Altså det værste er jo, at jeg kan dø af stress. Det værste er jo ikke at skrive en blog eller fortælle om en hedetur. Herregud. Og så synes jeg bare, at vi skal være meget, meget bedre til at være kvinde med kvinde. Mm. Vi skal meget mere hjælpe hinanden. Mm. Meget mere. Det der med at meget mere søstersind. Spil hinanden gode. Det er ryg altså, mod ryg, det er mændene gode til, ikke? Altså, det er de rigtig, rigtig gode til. Hinanden på skulderen lige så snart. Og kan de ikke halvdelen, så fortæller de det i hvert fald ikke. Vel. Vi kvinder er meget mere hårde og mere fejlsøgende. Jeg synes, vi skal være meget mere åbne og kærlige over for hinanden. Vi er ikke konkurrenter. Nej. Vi er søstre. Nu udfordrer dig lidt, for du sagde, det hele, du nåede lige det hele, inden klappen fældede. Ja. Eller fælden klappede. Ja, fælden klappede, whatever, der er klappet. Ja. Hvad ligger der i det for dig? Altså, det der. Hvad er det, der er lukket i? Ja, men altså, der ligger jo det i, at 50 er jo sådan en turning point. Det er det i hvert fald for mig. Jeg havde ikke noget problem med at blive 40. Men 50, okay, så er du halvvejs 100. Slap lige af, der er ikke så lang vej igen, vel? Mm. Altså, så der havde jeg bare sådan, altså, jeg ville bare ikke. Og jeg var heller ikke hvid brud, jeg var pink brud. Altså, jeg havde fitydet en pink brudekjole i blonder, ikke også? Ja. Og min mand var i kobberblå jakkesæt. Altså, vi ville ligesom manifestere det her med et moden voksen bryllup, ikke også? Ja. Og så stadigvæk, at man har mod på livet. Og det skal man huske at hylde. Lige præcis, men du siger jo egentlig, at du er en generet pige inde bagved. Ja. Og ligesom, ja. Så hvad er det, der gør? Nu siger du, at du bliver ramt af stress, og siger du første gang, ja. At du bliver ramt. Ja. Som man siger, flere gange? Eller? Ja, jeg blev ramt 2 gange. Ja. Sidste gang så alvorligt, at jeg sagde mit job op. Ja. Altså, der troede jeg faktisk, at jeg seriøst ikke sådan kom normalt tilbage til livet. Nej, igen, fordi nej. Der synes jeg, at der var simpelthen for meget plads op i hovedet til, at rotterne kunne rende rundt. Det kan også sidde op. Hvis den er lidt skæv nu, så var den skævere dengang. Så det fik mig til at være meget mere taknemmelig for almindelige ting. Mm. Altså helt jordnære ting fik jeg en enorm taknemmelighed for. Var det i forbindelse med samtaler om morgenen? Ja, det var det. Og så de der natlige samtaler med mig selv, hvor jeg ikke kunne sove, og hvor man blev bange for at lukke øjnene, fordi der det hele bare snød sig sammen. Jeg var simpelthen groft sagt bange for at blive tosset i hovedet. Så får du en taknemmelighed over for livet, en taknemmelighed over for dine venner og familie. Du gør sådan set boet op og kigger på, hvad har jeg? Og så finder du ud af, at hvis du vil noget her med resten af dit liv, så er det en selvhenter. Mm. Man kan altså ikke sidde og sætte sig over hjørnet og sige, det er godt nok synd for mig. Mm. Jeg satte mit job op, og det var ikke synd for mig, det var det, jeg skulle. Mm. Men jeg kunne også bare blive siddet i hjørnet, og så havde jeg. Men jeg tror på, at vi selv kan manifestere det, vi gerne vil have i livet. Men vi er nødt til at gå ud og tage skridtet. Ja. Men det er jo det der med at nå til den bevidsthed, eller den erkendelse, ikke? Fordi så sidder man med 25 og tænker, åh, jeg når ikke det hele, og jeg har så travlt, og jeg og panik bare. Ja, det er så synd, fordi at, man skal nok nå det. Men det kan man jo godt sige, når man sidder her og et halvt århundrede og tænker, jamen jeg har været der. Det er, jeg har jo en teenage bonusdatter. Og når hun siger, hun tænker sig, bare jeg kunne fortælle hende. Mm. Prøv at høre. Det skal nok gå. Det skal nok gå, men det er en fase, det er en proces. Mm. Du er i gang med at ligge i værktøjskassen, ikke også? Så det skal du nok. Hun lige kom på efterskole, ikke også? Ja. Jeg sad der og spurgte, om tager de voksne ind, ikke også? For jeg synes bare, det var da det fedeste. Ja. Men du er højskole for 50 plus. Ja, ikke? Jeg mener det helt seriøst. Jeg synes, det kunne være så fedt. Men hun ser nogle andre ting. Det er jo meget med, at man må helst ikke lige skælde sig ud første dag. Men, man skal helst være... Men det er jo nogle andre ting, der kommer ind. Men hun har hormoner, og jeg har hormoner, ikke? Og der står min mand så i midten. Er du bevidst om, at når den vender for dig? Altså nu siger du, at de der stress selvfølgelig har sat nogle ting i gang. Men det der med netop at være i den der, at man sammenligner sig med andre, og man skal endelig ikke skille sig ud, og man skal helst være den der pengepige, og få sig ordentligt, og bla bla bla. Jeg tror egentlig, at den vender, da jeg får de her virkelig kraftighed, tror jeg, bare ligger mig fladt ned og siger, kan bare sætte mig til stor skrald. Altså, så kan nu kan det snart ikke blive værre. Man ligner jo en eller anden, der går konstant i brusebad, ikke? Altså, så er man bare træt. Hvornår starter det? Jeg ville ønske, at jeg kunne sætte dato på, men jeg ved, hvornår det startede for mig. Men er det 30'erne, eller det 40'erne, eller? For mig? Ja. Altså, hvornår det startede? Mm-hmm. Det startede omkring 48. Ja. 47. Ja. Og så starter med sådan nogle blødningsstop. Altså. Ja, ja. Hvor det ligesom begynder at være noget fysiologisk tegn. Ja. Der er helt klart nogle hormoner, der ryger ud med badevandet, ikke også? Og så begynder man at. Og jeg kunne jo ikke spørge nogen steder. Altså, der var ikke nogen steder. Jeg kunne se nogle udsendelser omkring nogle engelske udsendelser med nogle kvindelige journalister, der havde lavet noget. Det var enormt interessant, ikke også? Men jeg tænkte, hvorfor er der ikke nogen i Danmark, der tager op? Og nu er der så heldigvis nogen, der begyndte at tale meget mere om det. Tale til også, fordi, det og stå frem og være. Fordi med et, så får du noget mod til nogle ting, og du får nogle idéer, ligesom de her to skønne kvinder i podcasten også går med noget. Og samtidig, så skal du så til at rende rundt og konstant have en vifte, ikke også? Og du skal lave den her, og du skal køle, og du skal alt muligt. Samtidig med, at du får et mod, ikke også? Så
Så den kommer både med gaver, men den kommer også med udfordringer. Ja. Men hvor er det godt, at der er nogen, der er modig, ligesom dig, der faktisk står frem og tør sige det højt, og netop sige, jeg har altid vil gerne lave en vifte, så nu gør jeg det, og jeg har om ikke andet selv et behov for det. Ja. Altså, jeg har også et behov for det. Ja. Altså, jeg tænker, at sådan en dag som i dag, der er det bedst bare at stå under en bruser, med fødderne i vand. Ja. Lige præcis, ja. Kit, har du også haft det sådan? Altså, hvordan? Jeg tror ikke, jeg er så hårdt ramt, egentlig. Altså, og det er heller ikke noget... Jeg kan da godt få de der varme hedeture, hvis jeg står nede og skal betale 2 liter mælk eller et eller andet, hvor man tænker, puh, nu kom der lige en, ikke? Ja. Men jeg er ikke så plaget af det. Nej. Jeg har det godt, og jeg har måske nogle gange lidt problem med at sove. Ja. Men jeg bliver ikke stresset over det, jeg bliver ikke... Det er bare en del af, hvem jeg er nu. Ja. Og det går forhåbentlig over. Ja. Og der er jo ligesom også ligesom temperaturen lige nu gør sit for, at vi alle sammen har det varmt. Ja. Altså, men der er jo selvfølgelig nogen, der har det værre end andre. Der er jo nogen, der kan gå igennem det, uden egentlig at mærke det overhovedet. Ikke? Ja. Så vi kvinder er forskellige på alle mulige måder. Også når det drejer sig om overgangsalderen. Ja. Lidt ud fra det, Vibeke også siger, så er det der med nogle gange at have lidt et liv, hvor man sammenligner sig rigtig meget med alle omkring sig, og man skal helst sådan være den pæne pige, og det skal være ordentligt sådan noget. Har du altid været? Det gør jeg ikke. Det gør jeg, sådan det gør jeg ikke. Nej, det gør altid. Jeg ikke. Især her i de senere år. Mm. Og hvad er de senere år? Jeg kan faktisk sige, nu snakker vi om det der med at være 50 plus. Jeg blev 50 i april. Og jeg kan faktisk hånden på jer og sige, jeg tror ikke, jeg har været så godt et sted i mit liv, som jeg er nu. Og nu er jeg jo ikke, jeg vil ikke sige heldig, fordi jeg er også en glad single. Men de har jo nogle skønne mænd begge to. Mm-hmm. Fik I den? Ja, single. Se, jeg er endnu gladere. Der kommer et nummer hernede. Min telefonnummer kommer i slutningen af programmet. Nej, men... En hot single. Men lige bare det bliver som dating-panel. Ja. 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 Nej, men altså helt ærligt. Jeg synes, det er skønt også at kan hvile så meget i sig selv, og ikke ligesom har brug for... og skal udfylde et tomrum ved, at der skal være en mand i mit liv. Det er dejligt. Og jeg har jo rigtig mange venner og kammerater og familie osv., som er så stor en del af mit liv. Også arbejde. Så jeg ved heller ikke lige, hvornår jeg skulle få tid til det. Men jeg nyder det. Og det gør jeg virkelig. Jeg synes, og det er det, vi talte om inden udsendelsen gik i gang. Det der med, at man også får sorteret i rigtig mange ting. Også når det kommer til venskaber. Altså, det kan jeg sige for mig selv. De mennesker, som jeg har i mit liv, er jo mennesker, som vil gå gennem ild og vand for mig. Og omvendt. Eller er der noget, huset brænder, eller hvad du kan sige. Ikke? Og det tror jeg, man bliver lidt mere kynisk. Det er jeg blevet, jo ældre jeg er blevet, at man har heller ikke tid til at dyrke alle de her venskaber, som man måske får igennem et helt liv, 50 år. Ikke? Hvor at det er sådan set en gave, at du ved, hvem er der. Når skidt brænder. Og det oplevede jeg jo, dengang jeg kom hjem fra Norge, ikke? Hvor jeg var igennem det, jeg var igennem. Ja. Og tidligere kan du sådan se på dine venskaber, at det har været mange sådan perifære, du har omgivet dig med? Nej, det er jeg egentlig ikke. Nej, det vil jeg ikke sige. Men jeg har i hvert fald, der er selvfølgelig smuttet nogen i svinget. Og det gør heller ikke noget. Men der er også kommet nye til. Hvor man opdager, at selv i en alder af 50, altså Bettina er jo et godt eksempel, ikke? At sådan en kemi, og sådan en pragtfuld kvinde, at få det ind i ens liv, det er jo en wow af os. Og det kan man godt blive lidt overvældet af, fordi man bliver ældre, og ikke ens betydende med, at man ikke kan skabe nye venskaber. Og det kan jo være en kæmpe fordel, man får en ny ressource ind, eller hvad man nu skal kalde det. Men det er jo virkelig ny energi. Det der med hovedet på sømmer i forhold til det tabu, fordi det hedder sig jo, du skal endelig sørge for at skabe dine bedste relationer, inden du bliver 25, fordi derefter, så har folk travlt med hus og hjem og børn og karriere, og der kan du ikke skabe venner, ikke? Og det er jo fantastisk, du sidder og siger, at man sagt med 50 kan få en... Jo, men det tror jeg faktisk er lidt en selvfølge, vil jeg sige, fordi nu hvis vi tager os, der har børn, du går igennem den fase, hvor du har små børn, og så er der alt det der skoleværk, og så flytter de hjemmefra. Og når de flytter hjemmefra, så får man lige pludselig mere fritid. Yeah. Du får mere tid til dig selv. Og der har man tid til, kan man sige, at dyrke de venskaber, man har. Og så kan man være til et eller andet på café, besøg og møde nogle nye, og dem har man lige pludselig også tid til at se osv. Så det giver noget mere, når man når den alder. Man får lidt mere fritid. Og det er jo det der med også at vende den ind af sig selvplejemæssigt. Ikke? Jeg tænker, nu er jeg ikke mor, men jeg tænker det der med at være mor, så har man skulle tilsidesætte sig selv. Ikke? Fordi der måske har været sådan en, det er barnet, der skal først ud døren og pænt hår, eller hvad? Det er ikke sikkert.
Jeg tror ikke, jeg er den rigtige at spørge. Nej, lige netop der. Jeg kan heller ikke svare på, jeg har jo ikke egne børn. Det tror jeg er rigtigt nok. Jeg tror, det er rigtigt nok, at der ligger nogle ting i det her med at have børn, og så det her med at sørge for, at de får den perfekte opvækst, ikke? Ja. Og har madpakken med. Ja, lige præcis. Som det vi også snakker lidt om på et tidspunkt, ikke? Altså at sørge for, at det her, den her lille verden omkring ens lille familie, den bare er så god og så perfekt som muligt, i en eller anden grad, jo, ikke? Og så er det rigtigt, så kommer der bare et andet på et eller andet tidspunkt, ikke? Og det er jo den der adskillelse, der sker, ikke? Hvor man jo, når børnene er små, så tænker man jo også, at de skal jo aldrig flytte hjemmefra. Nej. De her små dejlige, altså de skal aldrig, vel, altså de kan ikke lade sig gøre. Altid, ja, altid, ikke også? Jeg murer mig ind sammen med de her unger. Og så sker der jo et eller andet der i den der proces, der hedder at være teenager og sådan noget, ikke? Hvor man så finder ud af, nej, de skal ikke bo hjemme, der sker et eller andet, og det bliver uudholdeligt. Det her, det kan vi simpelthen ikke holde til. Så du skal til at flytte hjemmefra. Ja. Ja. Du skal lige så stille dig. Ja. Det er nu, du flytter hjemmefra. Ja. Det var så det. Ja. Men, og der vil jeg jo også sige, at det kommer jo gradvist. Mm. Som regel så er det jo ikke fra en dag til en anden. Mm. Så man begynder at få lidt mere frihed, og man begynder at få lidt mere tid og overskud til sig selv, og tænke lidt på, hvad det er, man sig selv har brug for, hvad det er, man har lyst til. Det kan være, at man egentlig havde nogle ting, før man fik børn. Måske så tager man det op igen, hvis man stadigvæk har lyst til det. Eller så finder man nogle nye ting, hvor man siger, at jeg har altid drømt om at gå til italiensk. Jeg har altid drømt om at lave min egen keramikstel, et eller andet. Så finder man ud af det. Og begynder lige så stille at bygge noget op. Er det fordi man også et eller andet sted er landet, hvor man siger, nu har jeg stået lang tid nok i kø, nu må det være min tur, eller hvad? Ja. Fordi jeg tænker, at dagens fælles tema, det er også det her med at sige fra over for ting, eller finde sig i noget, og ligesom se igennem fingre med noget andet, og altså, som du lige sagde, inden vi optog kit, who cares, ikke? Altså, hvis der er noget. Men hvordan var det for dig, Bettina? Altså, var der noget i takt med, at de flyttede hjemmefra? Altså, hvad mener du altså, om jeg tænkte? Ja, i forhold til det der med, at nu var det ligesom din tur, altså apropos, at det så i det her tilfælde magasinet, men nu sagde du selv keramik, eller man ville gå til italiensk eller et eller andet, men blev der ligesom et fokus på noget selvpleje for det dig? Gjorde der jo, altså i allerhøjeste grad, ikke? Altså, fordi jeg havde jo egentlig altid haft et behov for at være meget social, også at have nogle veninder, som ikke var en del af vores familie, eller mit og min mands parforhold egentlig, men havde min egen veninde også og sådan noget. Så jeg har også altid, mens børnene var små, der så havde en veninde, men så tog vi til frokostjazz med vores unger, ikke? Altså, hvor vi ligesom sagde, at det skal vi, fordi at det er bare en vigtig ting for at kunne hænge sammen for mig, der at lave nogle ting indimellem, ikke kun koncentrere mig om de her børn, om den her opdragelse, og at alt skal være hjemmebagt og hjemmelavet og alt det her. Så for mig så var det egentlig ikke så, at der ikke var sådan en kæmpe store forskel på tingene. Kun det, at børnene de bliver så store, at de ikke gider komme med mere. Altså, så jeg har egentlig stadigvæk gået både til nogle ting om aftenen, jeg har også haft nogle veninder, jeg har besøgt og sådan noget. Men det er så bare blevet mere, lidt mere koncentreret måske. Ja. Og så egentlig, at børnene på et tidspunkt begynder at melde fra, og så siger jeg, nu gider vi ikke mere. Nej. Skal vi til frokost, jeg siger. Ja, jeg gør det selv. Ja. Sidste gang, der lagde du allerede lidt op til det der med netop, at det her at være selvstændig og være 50 og få en feedback fra, at skal du være selvstændig nu, ikke? Der havde du sådan en fin formulering, hvor du sagde sådan noget med, at hvis folk havde et problem med det, ikke? Altså, så lå du bare være med. Altså, så skulle vi ikke arbejde sammen med den mere. Eller, altså, du er ligesom blevet mere hårfin i forhold til, hvad du vælger af opgaver, og hvad du ligesom vælger at gå ind i, og hvor du finder din passion. Er det noget, der altid har ligget på dig, eller er det noget, der er kommet efter børnene er smuttet? Eller? Jeg vil sige, at det er kommet med alderen. Fordi, og det er jo nok det her, som vi også lige var inde på kort, det er jo det her med at sige fra. Og så også sige, at jeg gider ikke bruge min tid på bullshit mere. Mm. Altså, hvis det siger mig noget, hvis jeg synes, at det er fedt, så er det det, jeg gør. Mm. Og det er jo også derfor, og jeg ved godt, det er sådan lidt, altså, det her med, hvad er karma, og hvordan skæbner, og alle de her ting, ikke også, men jeg har jo bare, at jeg kan bare mærke, at inden for de sidste par år, der er der bare sket så meget i min verden. At nogle gange, så er min hjerne ved at stå fuldt, eller ved at virkelig, altså, godt være det her, det kan hjælpe lidt, ikke også, men bare ikke lige, fordi hjernen, den er bare ved at blænde. Altså, den er virkelig ved at brænde sammen. Det er ligesom, vi kan sige, at bare er fordi der sker så meget, og der er så mange ting, og man har så meget energi på nogle punkter, som man bare slet ikke har mærket før. Ja. Godt, man havde den energi, men altså, nogle ting har man mere energi. Der har man mere energi. Ja.
det der med at skal løbe en maraton eller løbe nogle løb, som jeg gjorde dengang jeg var, jeg har løbet nogle lidt længere ture også, selvom det ikke virker sådan lige, men det har jeg, fordi det var det jeg havde lyst til på det tidspunkt. Mm. Det har jeg slet ikke lyst til nu. Så det er ikke den der den energi, men min energi, den ligger mere på det her plan, der hedder her jo ikke også. Mm. Men kan man ikke sammenligne den der energi, du taler om? Kan man ikke sammenligne lidt med når man hører radio eller ser tv? Vi starter med Ramasjang, ikke også? Ja. Og så går vi op til Zulu, og så går vi op af. Og så ender vi med TV Charlie, ikke også? Altså, der er jo årsag til. Jamen, altså, det hedder det samme, fordi at man sender ikke på samme frekvens mere. Og det er jo det, der er så fantastisk, fordi jeg synes jo så bare, at vi har et ansvar også, der sender på den lidt mere, lidt ældre frekvens, ikke også? Og bidrager med til, du nævnte så godt, inden vi startede ud med at sige, jamen, jeg skal være en rollemodel for min datter, ikke også? Altså, vi har en forpligtelse som kvinder, ikke også, til ligesom at give noget videre og sige, jamen sådan er det, når du er plus 50, sådan er det, når du er plus 40, ikke også? Vi har jo været der. Men altså, det var også det, jeg synes, var, vi talte om, før vi gik i gang her. Det er lidt det der med, at når vi når den alder, vi har, Og når vi kigger os i spejlet, så jeg føler mig jo som en på 35, ikke? Så laver vi Ole Henriksen, siger. Wow! men så ved du også godt, at når du kigger dig i spejlet, at du ligner ikke en på 35. Og så har vi jo mange muligheder i dag til at gå ud og få gjort noget ved det. Mm. Og det her, det er ikke overhovedet kritik til dem, der får gjort noget ved det. Mm. Der kan ligge lidt misundelse fra min side af måske, at jeg ikke tør selv gøre, eller jeg ikke føler, at det er det, jeg skal. Mm. Men det er jo også fordi, det, som du var inde på, Vibeke, med, at jeg har en datter. Jeg synes, at jeg er også nødt til at vise hende, jamen vi bliver ældre, vi får rynker, og tingene rejser sig ud på. Mm. Og det kan man jo faktisk ikke nu på grund af corona, men det kan kroppen. Det kan kroppen. Ja. Ja. Så det er jo corona. Altså, du har ikke engang opdaget det, vel, før det sker. Og det er jo så forskelligt, vi er. Men det er jo, min måde at takle det at blive 50 på. Det siger, okay, jeg er nået 50. Altså, live with it, skulle jeg til at sige, ikke? Mm. Lev med det. Men det er jo netop det der med at være rollemodellen, der faktisk viser, hvad naturens gang er, ikke? Fordi der var en gang, der var nogle fine bøger, ikke? Og så kom de sociale medier, og så sidder det unge mennesker, der tænker helt ned til teenager, sådan 12-årige, der sidder og ser, at en 60-årig har store fyldige læber, og brysterne sidder heroppe, og lille frem røv, og dut. Og så er det jo hurtigt, at man med 12-årige, som man jo ikke har evnen til at perspektivere eller reflektere over noget, kan sidde og tænke, nå, hvorfor ser jeg ikke sådan ud? Ikke? Altså, og så kan man meget hurtigt komme til at spørge sig. Og det er virkelig godt facet. Det er jo ikke skide cool at være 50 og så være single som kvinde. Altså hvis vi lige tænker, altså det der med at skulle møde en ny mand. Jeg vil ikke, at skal have en, der er 20 år ældre, som man gerne vil. Jamen altså, det er jo lidt det der med, og det skal man jo nok på et tidspunkt smide tøj foran en ny mand, ikke? Mm. Det er bare sådan, ikke også? Gider man lige det? Nej, det gider man ikke. Det kommer man ikke på regler. Det bliver man nødt til, ikke også? Og så man må sige, okay. Ja. Men det er jo det der, en del af accepten af. Det er jo det at acceptere, hvad der sker med en. Der kan jeg så bare lige give dig et lille ro på, ikke også? Fordi jeg mødte jo Frank, der var 49. Så der kan man sige, der var man meget tæt på 50. Det er man ligeglad med, når man er forelsket. Altså når man rammer den, så betyder det ikke noget. Nej. Så er det jo et hylster. Det er jo det, der er indeni. Ja. Du kan ikke lave det om, der er indeni. Altså, men det er nu er du også smuk udenpå. Så. Ej, hvor er du sød. Og prøv lige spejl. Så mangler vi bare dig. En time er bare simpelthen så dejligt. Men jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at knytte en kommentar til det, som Kit sagde, det der med at få lavet noget. Fordi jeg så i Godmorgen TV, lige inden jeg tog afsted, der havde de faktisk, jeg kender ikke til TikTok, men TikTok har åbenbart sådan en ting, som man redigerer billederne med, hvor du så kan lægge makeup og du kan fjerne kig. Og så havde de det i fjernsynet i dag, hvor de viste, og der var emnet nemlig den der med at manipulere. Og på bagsiden af den her, der er der faktisk, og det er jo rigtig, rigtig dejligt, at der tør nogle af dem, der er kendte i Danmark, kommer der en modreaktion. Det vil sige, at man viser faktisk lige præcis det modsatte. Ja. Det med moderpletter, eller hvad hedder det? Moderpletter. Pigmentfejl og alt sådan noget der, ikke også? Og det synes jeg, at det var fedt, den kom op. Fordi de får nemlig et forrænget billede. Og det er også det, jeg mener, der skal vi bare være rollemodeller, ikke også? Fordi ellers så bliver det bare nogle, i forvejen nogle hormonfyldte unge mennesker, der slet ikke kan finde ud af at betræde den her jord i præstationsangst over, at ingenting kan være rigtigt. Mm. Den bog, som kunstnerisk stiksamling, som kommer ud her rundt 1. september. Hvor kan man købe den hen i ud? Den kan du købe Salinger og sådan nogle steder. Ja. Men det jeg vil sige, det var, da fotografen skulle tage et billede til den her bog. Mm. Som der er jo sådan et lille tist om, hvem er forfatteren. Skulle tage et billede af dig til bogen. Og jeg bruger jo Svend Jartersson, en fantastisk fotograf. Ja, han er virkelig dygtig. Og jeg siger til Svend, da han tager de her billeder her, siger Svend, du må ikke køre den igennem Photoshop.
Fordi det skal være sådan, at når folk ser mig i virkeligheden, så er det også den, de ser på det billede. Ikke? Og det er virkelig det, jeg synes er vigtigt. Fordi, hvad pokker er det ved, at folk de siger, hold kæft, man, hvor ser hun godt ud. Og så ser de mig lige i virkeligheden og siger, det er en ommer. Okay, det er med en ommer. Ja. Det er jo ikke hende, der er på billedet. Nej. Og det er vigtigt. Og det er igen det der med at stå ved, hvor gammel er vi. Det minder lidt om det der gammeldags huskespil, ikke også? Tænk, hvis man havde vendt det, hvor du var photoshoppet, og så ikke så passede ikke sammen. Så kunne man ikke have to ens, ikke også? Med filter, uden filter. Ja, der er jo heldigvis flere og flere, der netop laver den der. Så laver de en 30 days challenge without makeup, og man laver deciderede grimme billeder, man lægger op og lægger op med cellulitis og alt muligt andet, for netop at vise, at man er et helt menneske. Ikke? Ja. Og jeg tænker, at der skal jo masser til for at med opveje det, medierne har gjort imod os i så mange år. Ikke? Så der er det jo vildt fantastisk, I sidder her, og alle sammen er sådan, det skal sgu være ægte, og jeg tør at tale højt om det, og jeg siger fandme fra, ikke? Fordi hvis der ikke er nogen, der kan vise, at man kan se så fantastisk ud, som I tre gør, og leve med 50 plus, altså, så tænker man, åh nej, jeg er helt forkert, ikke? Og nu kan man jo fortrøstningsfuldt tænke, okay, det er okay, jeg siger fra. Men medierne har altså også et ansvar, ikke også? Fordi altså, når man så sidder og kigger på de paneler, altså nu kan man jo se Line Baum lige pludselig røg hun ud sammen med Ole Steffensen, for så var de blevet for gamle til godmorgen-team, ikke? Altså, hvad er det, de prøver at hjælpe med? Altså, de skal også repræsentere til den, altså vi er faktisk, hvad var det, jeg læste? Samfundet skal jo repræsenteres. Er der 1,2 millioner kvinder over 50 år? Hvad sagde du? 1,2? Det er godt nok mange. Ja, det er mange. Ikke også? Så man skal lige sige, hvem er det, man laver fjernsyn til, eller bøger til, eller alt muligt til? Hvad er det, eller podcast for den sags skyld? Hvad er det for en målgruppe? Ja, lige præcis. Fordi det er da helt klart ikke de unge, der sidder og hører den her, men hvem er det, der udgør den største? Så man skal passe på det der med, at man ikke glemmer den her målgruppe. Ja, at vi hele tiden også bare taler om, at det skal være sådan, men så viser vi det ikke. Altså, lige præcis. Det er jo det der med, at den skal, helheden skal ligesom være. Ja. Altså, jeg tænker til henholdsvis seerne og lytteren derude, der har siddet og fulgt med, at man bliver helt opslugt, og man kan jo, altså håber jeg, at du også tænker, ej, det er virkelig spændende, jeg vil gerne høre meget mere. Og så kan du glæde dig over, at vi vender tilbage. Tiden går bare sindssygt hurtigt. Er det færdigt? Ja, det er utroligt. Altså, vi laver en episode 3, altså. Ja. Men det der er, det er, at du er faktisk inviteret til at deltage i det her. Hvis du har nogle tanker, nogle kommentarer, nogle, jeg vil vide mere om den bog, eller hvad siger du med de hedeture, hvad gør du, og hvad var det for en fantastisk pude, du snakker om sidste gang, og et eller andet halløj, og hvordan kan man være redaktør på et magasin, så stil os endelig nogle spørgsmål, du er velkommen til at skrive direkte til Bettina. Går du bare ind på kreativum.dk og finder mailadresser, og jeg kan jo følge med på de sociale medier. Og I to også repræsenterer på sociale medier. Du har noget, der hedder guldlager.dk. Ja, lige præcis. Og der er Instagram og alt muligt. Og der er plads til flere. Man må godt være mere end 10 hos eller 100 på Instagram. Ja. Og Kit, kan man jamen, jeg ligger under Kit Aalborg. Ja. Men også Royal Blue. Så jeg har, du har, jeg har sådan set to. Ja. Men Kit Aalborg, det er der, hvor man mest kan se, hvad der sker i mit liv, tror jeg lige nu. Ja. Og ellers er der den her bog på vej 1. september. 1. september? Ja. Det er vildt spændende. Ja, og, den hedder Kunstneren. Jeg elsker farver, bare i gul og blå. Spændende. Mm. Og Bettina har blandt andet været med til at sætte den op. Vildt sejt. Altså. Ej, nu fangede jeg den. Det er min hjerne. Bare i gul og blå. Nej, hvor var det god. Ja, den der altså. Og Vibeke, hun har sit foredrag, oplæg, hvad kalder man det? Det kunne da være hot. Den lokale Matas her, de har flere Matas. Det kunne være hot. Ja, altså i Aalborg er det Aalborg Storcenter Matas, der står bag. Den 22. oktober. Og det bliver holdt ud i Aalborg Konferencecenter. Ja, det er altså virkelig undskyld, men det er sådan. Ja, ja. Nej. Aalborg Kultur Kongresscenter. Er det ikke ude i Storcenter? Jo. Jo, undskyld. Det er ude i Storcenteret. Ja. Okay. Der er en lille lokal med, undskyld. Ja. Men det var den 22. oktober. Ja, det er så. Og ellers kan man finde det hele inde på Billetto. Ja. Der er alle vi vender jo tilbage, så vi fortæller mere om det. Det lyder da dejligt, skal se. Men til dig derude, tusind tak, fordi du havde lyst til at henholdsvis se og lytte med. Og de damer, tusind tak for jeres fantastiske inspirerende ord og delinger af, hvordan det er. Selv tak. Og tak, fordi jeg måtte være med. Det var en fornøjelse. Det var hyggeligt. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreativum. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.